Når vi lader os inspirere det hollandske sundhedssystem i forhold til at ændre vores hjemmepleje, så er der meget at hente, men vi skal også huske på, at i Holland har de faktisk den dyreste plejesektor i OECD-landene. Det vil sige, at de samlet set bruger mere end Danmark, når man måler på plejehjem og hjemmepleje, end vi gør i Danmark, fordi der er rigtig mange, der ender på plejehjem. I Danmark har vi arbejdet meget med længst muligt i eget liv, og på den måde faktisk fået rigtig meget for vores plejeomkostninger. Og det fokus har man ikke helt på samme måde haft i Holland. Måske fordi man arbejder meget med den her løgmodel, hvor at det er sådan, at det er kun det, som folk ikke selv eller i sin omgangskreds kan levere, der bliver en del af det offentlige tilbud. Og det driver måske flere i retning mod plejehjemmene. Og den bevidsthed skal vi altså have med, når vi tænker på den danske model, at der er vi faktisk ret gode til at sikre, at folk er så længe i eget hjem som muligt, som faktisk er billigere i langt de fleste tilfælde.